Inden vi går i gang med iMovie, ja, så skal vi have noget film at arbejde med. Vi har en animation fra Explain Everything, men vi mangler et interview. Og derfor skal du først ud og have lavet en optagelse, og det gør du ved at finde kameraet. Du leder efter kamera-appen på iPad'en, trykker på den, og her er det meget, meget vigtigt, at du holder den ligesom i den vandrette position, altså din iPad. Den skal altså ligge i det, man kalder landscape mode. Her skal du huske at skifte til video. Det gør du ved at trække lidt ned over til højre, så du kan se, at der nu står video med gult. Så skal du altså optage din journalist. Tryk på optag-knappen, og når du er færdig med at optage, ja, så trykker du på knappen igen, og så vil filmen blive lagret i kamerarullen automatisk. Når du er færdig med det, så går du ud af appen, og så er vi ellers klar til at gå til iMovie. Vi har nu 2 videoproduktioner, vi kan arbejde med. Vores interview, vi har optaget med kameraet, og vores animation for Explain Everything. Så vi åbner iMovie. Når man åbner iMovie, ja, så har man 3 faner oppe i toppen. Alle vores videoer, vores produkter og noget, de kalder teateret. Du skal stå i projekter. Når man åbner iMovie, så har vi 3 faner i toppen. Video, projekter og så teateret. Der hvor vi skal stå, ja, det er at vi skal stå på projekter og trykke på plusset. Når du trykker plus, så skal du vælge at oprette en ny film. Det vi gerne vil lave er jo et nyhedsindslag, så i bunden skal du scrolle indtil du finder den der hedder CNN iReport. Den giver mulighed for at få de her traditionelle tekster under for eksempel rapporter osv. Så vi trykker på opret film. Her kan vi se 3 hovedområder. Vi har det store felt oppe i top til venstre, hvor film afspilles i. Så har vi den lille del til højre i toppen, som er vores mediebrowser. Her kan vi se alle de videostumper, som ligger på vores iPad, og det jeg leder efter, det er et interview, som jeg har optaget på et tidspunkt. Det ligger lige her. Her har jeg optaget et interview, og det ønsker jeg at bruge i min film. Så det jeg gør, det er, at jeg trykker på klippet, så det har en gul ramme omkring, og så trykker jeg pil ned, og så kommer det ned i min tidslinje hernede. Hvis jeg ønsker at afspille det, ja, så trykker jeg på play. Velkommen her til TV Aarhus med Breaking News. Og jeg kan simpelthen med fingeren scrubbe eller scrolle rundt i min film hernede og sætte klip ind andre steder. For eksempel siger Jakob her. Det er nu bekræftet, at Voyager. Og her taler han om, at Voyager har bekræftet, at der er en ny planet. Ja, så leder jeg efter min animation med planeten og min raket, og den har jeg fundet heroppe i toppen. Og jeg ønsker kun at sætte et ganske kort klip ind af min animation, så jeg markerer selve filmen, så har det gule rammer omkring, og så trækker jeg i den højre del, for ligesom at gøre klippet kortere. Og lad os bare sige, at jeg vil bruge en 5-6 sekunder af klippet, og det skal altså sættes ind samtidig med, at Jakob taler. Så nu er det markeret, klippet, og så trykker jeg på de 3 prikker. Her har jeg mulighed for at indsætte det på en lidt speciel måde, og den du skal vælge, det er den i midten, den hvor der ligesom er en skærm oven på en anden skærm. Hvis jeg gør det, så får jeg den funktion, der i filmsprog hedder dækbillede. Du kender den garanteret godt, at man hører og ser et klip af en interviewer. Lyden fortsætter, men vi ser nogle andre billeder. Det ser sådan her ud. Jeg trykker på play. Bekræftet, at Voyager på sin rejse igennem solsystemet har opdaget en ny planet. En planet. På den måde, så kan man lægge billeder til det, man fortæller. Du kan prøve andre steder at sætte din animation ind, måske et andet sted i filmen. Du markerer det simpelthen bare op i mediebrowseren, og så finder du det sted, som du ønsker at bruge i din film, og sætter det ind ved at trykke på de 3 prikker, og sætter det ind med de 2 skærme.
På den måde kan vi lave en lidt mere dynamisk fortælling, men vi mangler jo mere. Jakob skal have en titel på, så jeg klikker i selve videofeltet i det nederste, så kan du se, at der kommer et ramme omkring. Jeg sikrer mig, at der står video ned til venstre, og så trykker jeg på titel. Nu får jeg noget frem, der hedder indledning, i midten og afslutning, og hvis jeg tager den, der hedder i midten, ja, så får jeg det her traditionelle nyhedstekstfelt frem. Der trykker jeg op, og så skriver jeg ellers journalistens navn. Sådan. Men som du ser her, når jeg afspiller det, ja, så bliver teksten ved med at være der. Velkommen her til TV Aarhus med Breaking News. Og lige her kunne jeg rent faktisk godt tænke mig, at teksten forsvandt igen. Så jeg trykker pause, og så markerer jeg mit videofelt nedenunder. Jeg er nødt til at fortælle programmet, at der skal være en opdeling. Der skal altså ske noget i klippet. Så mit videofelt er markeret, og så trykker jeg på opdel hernede i bunden. Det der så sker, det er, at min tekst nu forsvinder. Velkommen her til TV Aarhus med Breaking News. Det er nu bekræftet, at Voyager på sin... Og så videre. Det du kan gøre, det er, at du kan indsætte de her videoklip, hvor du synes, det passer i forhold til interviewet. Og det sidste, du skal gøre, når du er tilfreds med det, det er at prøve at lægge et underlægningsspor på. Det gør du ved at trykke på lyd helt op til højre i toppen af iPad'en. Der står lyd, og der er noget, der hedder temamusik. Her er det muligt at indsætte forskellige lydspor, og det kan være for eksempel den, der hedder nyheder. Hvis jeg trykker på play-knappen, så får jeg lov til at høre det. Eller iReport. Ønsker jeg det her lydspor, ja, så skal jeg trykke på pilen ned, og så falder det herned. Og så ser min film blive pludselig sådan her ud. Velkommen her til TV Aarhus med Breaking News. Det er nu. Og så minder det lige pludselig om et rigtigt nyhedsindslag. Når du er nået hertil, ja, så gør du det, at du færdiggør din film ved at trykke på pil op til venstre. Så du går ud af projektet. Og så er der en lille pil ud af kassen, som du nok kender som et deleknappen. Den trykker vi på, og så arkiverer vi videoen i kamerarullen ved at trykke på arkiver video. Vi behøver ikke at have det i særlig høj opløsning, så vælg enten medium eller stor. Og det der så sker, det er, at filmen bliver færdiggjort og lagt ned i kamerarullen. Og den kan så bruges i endnu en app, hvis vi har lyst til det, eller vi kan blot afspille den